Velkommen til de tekniske nyheder. God aften. Jeg hedder Moritz Carlsen. 3 drenge blev i aftes meldt savnet eller nærmere sporløst forsvundet, da deres forældre regnede med, at de ville komme hjem til aftensmaden. Det viste sig så, at de ikke kom. De 3 drenges navne er Gorm, Per og Kurt. Gorm er en høj og klodset dreng, mens Per er en lille filur, og Kurt er bare lidt farvet. For helvede. Hvor fanden er hende? Ja. Hvor fanden er hende? Her. Ja. Det er her. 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 Er du vågen? Ja. Hvad er der sket siden i går? I går? Ja, det kan jeg ikke huske. Lad os finde Gorm. Ja, Vi går den vej. så skal den vej. Kom, Per. Ja, kom nu. Hvor fanden er vi inde i hende? Det ved jeg ikke. Hey, der er Gorm! Der er Gorm! Vi har fundet Gorm! Nå, den mand. Det er Gorm. Hvad du på en ikke fast? Det var ikke meningen. Gorm! Gorm! Kommer du ikke ned? Nej. Nej. Hvad? Nå, der skulle også biler i kvarteret her. Og en cyklist. Gorm! Hold mig! Jeg er lidt efter dig! Vi er sikre på, at vi ikke har været her før. Hvor er det i Danmark? Nej, jeg tror altså, det er Polen. Jeg tror, det er Sverige. Umuligt. Gorm, hvad fanden laver du? Jeg skal rundt og finde hjem. Ja. Nå, men skal vi så ikke bare gå den vej? Jeg er ikke sådan... Jo. Jeg synes bare, vi skal gå den vej. Ja, Men det er meget, hvor du skal hen. hey. Dreng. DK. Danmark. Vi er i Danmark. Nej, altså en ko. Det er sgu da Dankeschön på Tyskland. Det der ligger i under Danmark, tror jeg. Fuck, jeg kan ikke arbejde med det her. Hey, Gorm, mand! Gorm, mand! Gorm! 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 Du ved jo godt, at DK ikke står for Dankeschön. Det står for... Ja, jeg ved godt, det giver meget mening, men... Prøv at høre. Gorm. DK. Danmark. Okay? DK, Dankeschön. Ja. Hey, drenge! Ja. Yeah! Vi er fandme i Norge. Skål, dreng. Nej! Altså, vi fucking Det er dog. ikke det her. Se de her bakker, mand! Fuck, det er dejligt, mand. Ja. Det er en anden lille en, den der. Ha, lad os løbe derop. Ja, kom så! Nej, vi går sgu bare. Ja, vi kan. Nej, så skal stille. Drenge. Vent lige på mig. Lad os gå op. Kan ikke mere. Gorm. Her. Vent på mig. Tog? Påskenter! Det er da også i Gorms mund. Ja. Vi skal have noget med. Vi stjæler en telefon. Vi er nødt til at stjæle telefonen rigtig til vores mor. Jeg skal virkelig skide. Okay. Jeg spørger, om jeg må gå på toilet. Okay. Hey, der er hus lige dernede. Kom så, op i den her klipper!
skal virkelig skide. Okay. Okay. Gorm! Kom nu, Gorm. Du galt, Gorm. Bare kom. Kom nu. Spørg på det skuespil. Jeg skal skide. Kom nu. Ja, goddag. Hvad er I her? Jeg skal virkelig skide. Vel da. Jamen, som sagt, han skal virkelig ind og skide. Men det er bare... Ja, vi sover. Ja, er det ikke... Må vi ikke godt sove her i nat, fordi at... Jeg ikke noget sted at sove. Jeg er ikke rigtig noget sted at sove. Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg kan lige spørge min mor. Jo, ja. Må vi lige komme ind? Ja, så fint.